lidt for tidligt for fremme. Hvis du er en dobbeltnål og har en meget kort levetid, så er der ikke noget problem her. Hold nu op, Emma. Du ved, jeg aldrig klokker i det. Fuck off, Bond. Prøv at finde ud af, hvordan et terroristnetværk bliver finansieret, og så giver du en sølle bombe, mand. Du er fat i den forkerte mand, Bond. Du er ikke dobbelt nuller, for din papir viser nul dræbte. Jeg ved, hvor du opbrænder en pistol. Det siger mig lidt af. Hvem bestemmer her, hva'? Jeg siger fra. Jeg håber, at du ved, at hvis du taber, vil kommunen støtte terrorisme direkte. Vi vil udspørge ham, ikke? Undskyld, jeg fik stress.